Hvad så YouTube? Det er Epic Soccer og mig her. Endnu en challenge. Ja, film jeg mod jer. Ja, endnu en challenge, ikke? Vi skal spise en helt spiseske kanel. Okay, så vi starter med at hælde op til Emil. Ikke fordi han skal spise også, men... Jeg gør det samtidig. Jo. Ja, det er jo ikke en grudeske, vel, så tag det roligt. Slap af. Ja, ja, mere. Hallo. Hallo, hvad? Jeg har sgu da mere end dig. Nej, du jo, jeg har. Ja, okay. Er I klar? 3, og vi har brækbuser. 3, 2, 1 nu. Ja, jeg skal jo lige tænke. Jeg bliver aldrig... Kan I lige igen? Fuld før challenge. Kan I lige spise? Fordi mine øjne løber vand, så er det ikke fordi jeg græder. Ja. Se YouTube. Smider bare op igennem øjnene.